Jamen, så er det et projekt om kulinarisk risikoanalyse. Vi laver det i samarbejde med HORESTA og Erhvervsakademiet her og Erhvervsakademiet på Sjælland. HORESTA er leadpartner på det og er egentlig vel også baggrund for projektet, fordi at HORESTA har rigtig mange medlemmer, som ringer ind og siger, vi vil gerne en hel masse, men Fødevarestyrelsen siger, at så skal vi vide det ene, og vi skal vide det andet, og vi aner simpelthen ikke, hvor skal vi starte hen i det. Så formålet i det her projekt, det er at lave nogle nye risikoanalyser, som de kan bruge ude i køkkenerne. Lige præcis på de der håndværksfremstillede produkter, som de både vil lave til eget lager, men de vil også rigtig gerne kunne sælge dem. Og det de også siger, når vi snakker med dem, det er, vi tør simpelthen ikke, vi siger nej. Vi har tilbuddet om at sælge til forskellige steder, men vi tør ikke. Faktisk så er der 15.000 medlemmer, som kan få gavn af projektets resultater. Vores mål det er at lave 5-10 risikoanalyser, og vi har måttet snævre det ind, så vi kun arbejder med frugt og grønt i det her projekt. Og egentlig fordi fermentering af grønt har været et af de udgangspunkter, vi har haft for projektet. Det, der er rigtig vigtigt i det her projekt, det er, at vi laver nogle risikoanalyser, der gør, at de kan producere uden at skal sende deres produkter til analyse. Fordi de ting, som de laver, og især hvis det skal være til salg, minder egentlig lidt om det, som man gør ude i industrien. Og der har man jo et kæmpe program, kæmpe egenkontrolsystem, og man tager ud driftanalyser, færdigvareanalyser, og man har fuldstændig styr på det. Men der er bare langt derfra og så ned til det niveau, de har i køkkenerne. Så vi vil gerne have lavet det sådan, at de slipper for at skal sende til analyse. Hvis jeg sådan helt kort skal fortælle, hvad en risikoanalyse er, så er det egentlig, at man skal finde ud af, når man producerer et produkt, hvad er det så for nogle risici, der er forbundet med det, og hvordan kan man styre dem? Og risikoanalyserne skal give køkkenerne, de skal give dem et overblik over. Hvis jeg for eksempel tager nu kan vi sige, at de skal lave en olie med ramsløg. Hvad er det så, der kan være? Hvad er der i forbindelse med ramsløg, som kan gøre, at der er nogen, der kan blive syge af at spise det? Deres råvarer skal have en ordentlig kvalitet. De skal have en god hygiejne i køkkenet. De skal kende til bare sådan noget som iltfrit miljø, at bakterierne ikke kan gro, hvis der ingen ilt er til stede. Og det kan for eksempel være temperatur. Der kan være noget med salt, der kan være noget med sukker. Og så skal de også tage hensyn til salt, og de skal tage hensyn til pH igen. Og igen, så er det de der små ting, som de skal lære, at hvis de her forskellige parametre er opfyldt, jamen så er produktet også sikkert. Vi skal have det systematiseret og skrevet ned, sådan at Fødevarestyrelsen også er tryg ved, at de producerer og sælger ud af huset. Men det var det, jeg havde at fortælle om risikoanalysprojektet.